Altså det her, det er jo et gigantisk skovområde med mange forskellige højder. Det er så stort her i Schwarzwald, at jeg har lidt svært ved at rumme det. Det betyder jo også, at der er sindssygt mange spændende dyr, som jeg meget gerne vil se. Altså lige her bag mig, det er simpelthen hjertet af Nationalpark Schwarzwald. Og der er en underlig udsigt. Den her rodkage er jo for fed. Altså der er en masse insekter, der kan leve inde i det her. Der kan være både fugle. Og så er det jo altså også ret god til foto. Nu fordi inde i Nationalparken, så vælter træerne, og så får de bare lov til at ligge der og dø stille og roligt. Til glæde for alle mulige arter. Jeg er vild med det. Og så se lige den lille digitalis deroppe. Står der og blomstrer. Skovtårn. Mega fedt. Nej, hvor er det fint. Se nu. Det kan godt være, at jeg ikke ser den tretåede spætte, men det er ret tydeligt, den har været her. Tretåede spætte. Den her wildline er jo en fantastisk måde at se naturen helt oppefra. Det er ikke så tit, man kan det, og altså udsigten er helt vanvittig. Så hvis man ikke har højdeskræk, så skal man virkelig prøve den her. Det har været et eventyr, som forventet. Jeg så ikke alle de dyr, jeg gerne ville. Som forventet. Til gengæld så jeg rigtig mange fede arter. Og det gode ved Schwarzwald er, jeg bliver nødt til at komme tilbage, fordi der er uendelige muligheder. Både for en naturnørd som mig, der bare vil langt ind i Nationalparken, eller hvis man bare vil nyde naturen helt tæt på, og hvor det er lidt mere komfortabelt. Så der er noget for alle, og det har virkelig været et vildt eventyr.